Ole Sten Christensen, hvad er noget af det dyreste, du regner med, der vil være på auktion her? Ja, vores topnummer, i hvert fald vurderingsmæssigt, er denne her Rokoko-salon, der består af 10 dele, altså sofaen, vi kan se, der er små taburetter, salonstole, armestole og et smukt bord, som ikke lige er kommet på plads endnu. Vurderingen er 50.000 kroner, og det blev lavet tilbage i 1880'erne efter Christiansborgs brand til Gobelin. Gemak nummer 1 på Amalienborg, så vi ved nøjagtigt, hvor det har stået. Det er hofmøbelsnækker C.P. Hansen, der producerede møblerne til Amalienborg på det tidspunkt. Så det er et utroligt flot sæt, og stort set komplet, og med en fin patinering. Der er lidt huller i stoffet, men det er jo ting, der kan... lidt fjeder, der stikker ud, hist og pist. Men en fantastisk bruniens Amalienborg slot. Det er flot. Så det er nok der, hvor vi har den højeste vurdering på af alle ting. Men som sagt, der er også ting, der er vurderet ned til et par hundrede kroner. Hvis du så skulle påpege noget af det i den billigere ende, når man så må sige, hvad skulle det så være? Ja, nu har vi bevæget os herover og står foran sådan et garderobestativ. Knæger til at hænge frakker og tøj på, og hernede til at stille sin regnvåde paraply med drøbskål og det hele. Hvidmalet er det, jeg tror, det kommer fra Fredensborg, og det er sat til kun 200 kroner. Og det er jo anvendeligt i dag. Spændende lige ting, hvis man har den store hall, eller ønsker at bo sjovt, eller lidt fabriksagtigt, eller sådan New Yorker-stil, så er det sådan lidt jo fantastisk at have stående. Og det fungerer jo, som man kan se, der er knager og det hele. Så 200 kroner er vurderingen, men det kan være, at vi får 2.000 kroner for det. Det ved vi ikke. Det vil søndag vise. Så det vil sige, at rent faktisk på det her stativ her, der har hængt kongelige frakker og prinsessehatte osv. Ja, det kan vi næsten garantere, ja. Har du nogen idé om, hvis du skulle give et bud på, hvem der måske har hængt her af konger og dronningers frakker eller noget? Jamen det kan være alt fra Christian 8. og så op til, ja, sige vores nuværende dronning, kan måske også have haft sin lille prinsessefrakke hængende der på et eller andet tidspunkt.